også et symbol, som nogle tog deres ned, så hænger vi vores op. Og hvornår gør I det? Det gør vi i morgen. Hej. Det er restauranten, som den bliver, når den gang lige får de sidste ting ryddet op. Og... Mig og René har jo joket om sådan et sted, vi fandt faktisk mails helt tilbage fra 7 og 10, hvor vi jokede lidt, man skulle lave sådan et sted, hvor det var mere casual, og hvor man tog nogle af de her ting. Altså det her, som René også, som har skabt det her nordiske, og det, som nu har bredt sig. Altså nu er der jo flere, nu kan du jo nærmest ikke komme på en café, uden at man kan se påvirkningen og smitte. Så jeg tror mentalt, at vi er klar nu til måske at komme med en farve mere i vores univers. Normalt er en restaurant sådan 80-90% nyopdagelse. Ny. Aldrig set før, aldrig set før. Måske 10-20% gensynsglæde eller. Vi har vendt den rundt og sagt, nej, det er 80% gensynsglæde. Og det nye er egentlig, at vi har haft tilgangen lige så nørdet, som hvis det vil være i en eller anden top gourmet-restaurant. Hvilken råvarer kan vi bruge? Hvordan kan vi arbejde med syre og smag? Kan vi anrette det, så det er præsentabelt, så man har en glæde af det? Men der er jo frikadeller, der er wienerschnitzel. Er det i virkeligheden et mormorkøkken, I laver herude? Nej, det her det er ikke mormorkabaret. Det er ikke, vi tager ikke pis på noget. Det er et inderligt ønske om at prøve at bidrage med en farve mere i vores gastronomiske landskab. Det er vi har haft perioden, og det har været fantastisk, mormorkøkkenet nu bare anrettet i små dupper. Det er ikke det. Schnitzelen er lavet Wiener Art, det er ikke Wiener Schnitzel. Forskellen mellem en Wiener Schnitzel og en Wiener Art er, at Wiener Schnitzel er kalv, typisk 1,5 cm plus tyk. Panade på. Panaden skal boble op. Så er der Wiener Art, som er på kalv, er tyndere, og hvor panaden skal ligge tight på, altså hvor den var stram. Drengen har vi så puttet i saucen her. Så vi har saucen her brunet smør med fileter og løg og sauce, altså små sild, syltede ting fra det vilde natur og ærterne, så det hele er i saucen, så man får det som sådan en sauce til. Ja. Og så en lille skål med flødepeberrod og friskrevet peberrod. Så flødepeberrod kender vi jo egentlig normalt fra sprængt kødretter, men vi har så puttet den her til. Men hvis man sådan virkelig tænker kvalitet og putter egentlig kokkebrillerne på, så er det faktisk sjovt at lave en schnitzel hvor vi har byttet kvalitet ind i den, og rent fagligt har prøvet at se, hvad kunne optimere en smagsoplevelse. Det samme har vi gjort med frikadellerne. Der har lavet sådan en fint Excel-ark, så jeg har simpelthen kigget på og sagt, hvad nu, hvis jeg tager alle de frikadelleopskrifter, jeg ligesom sådan kan finde gennem historien. Hvornår startede så frikadeller, og hvad de nu hedder. Og så, hvis du sådan tager tidsperioden den her vej, så har jeg så on top lagt regionen, altså vores Nordhavsregion, som jeg jo ligesom arbejder med. Så alle lande, der ligesom rammer de nordiske hav, som har jo den samme sprogstamme, altså en germansk sprogstamme, som har gennem de tusinder år handlet kryds og tværs, som har påvirket hinanden. Det er jo det udgangspunkt, jeg har taget, hvor jeg lige pludselig siger, jeg fjerner lige alt, hvad der hedder landsgrænser, og kigger kun på rent kulturelt, hvordan har vi påvirket hinanden, og finder ud af egnsretter, som vi troede var vores egen, også er i Holland, men egentlig også lidt i England. The kitchen of the Mediterranean Sea. Så folk allerede vin, der er tomater, der er krydderier, der er man er sådan allerede sat i en stemning bare ved ordet. Du tager sådan de samme virkemidler og kopierer dem op på Nordhavet. Jamen så har vi også den samme sprogstamme, den germansk. Vi har interlinkt handel altid haft. Europa. Hvis vi kigger på alle vores noter, og jeg vil godt få at vise dem, det er sådan en stak her, liggende. Alle noter, og det er lige fra kromosomer til whatever, har vi en fælles samhørighed i. Og hvis jeg kigger på Europa og zoomer ud, så er der øl- og akvavitbæltet, der er vodka, og der er vinbæltet. Det er sådan og de bælter er en god indikator for, hvordan man kulturelt spiser på og lever på. Så
passede bare i min verden, også fordi så passede min tyske baggrund. Så kl. 18 her i aften, så står det der, snorlige. Og i morgen åbner I klokken? Ja, vi åbner jo, altså, køkkenet åbner klokken 5. Klokken 17.00. Okay. Der kommer de første gæster. Nå.